Hej igen alle sammen. Nu er det ved at være efterår, og nu har jeg været ude og hente de sidste persille her, I kan se. Det dufter dejligt. Så har jeg pakket dem. Jeg har lige givet dem en lille smule kogende vand, bare sådan en anelse. Og så har jeg puttet dem her i poser. Jeg har faktisk fået 1, 2, 3, 4 poser. 4 poser. Og så gør jeg det, at jeg presser lige al luften ud af dem. Og så gør jeg sådan her, slår en knude, så bliver det en helt flad pakke. Og så er det så, at jeg putter dem ind i fryseren med en navn på. Jeg skal ikke finde ud af, hvad det er, der ligger derinde. Og så kommer dato på, og det der. Og når jeg så tager den ud igen, så knuser jeg den sådan her. Knuser alt, hvad jeg kan. Og så knuser det, og så bliver det dejligt persille, der bliver helt knust og helt flad. Så det er rigtig godt. Og så ned i en dejlig hvid opbagt sovs. Og så har vi det dejligste persillesauce. Så okay, det er jo bare lidt for mig. Kan I have det godt? Hej.